Hej og velkommen til mit dejlige værelse. I dag skal jeg vise rundt på mit værelse, og det bliver pissehyggeligt. Følg med. Jeg hedder Benjamin, jeg er 17 år gammel, og jeg kommer fra Aarhus. Min mumie, han er 15 år, han kommer også fra Aarhus. Og vi er rigtig glade at gå på den her efterskole. Jeg synes, vi snakker meget godt sammen, mig og min mumie. Det er så min mumie seng, det her, og det er han sover, sjovt nok. Det herovre, det er min seng. Det er den første af dem alle sammen. Det er der, hvor jeg sover. Det er nogle dejlige senge. Så det er jo bare behageligt, ikke? Det er godt. Nu vil jeg vise jer et af vores skab, for at I kan få et overblik, hvordan det vil se ud, hvis du netop vælger skolen, og hvordan det vil se ud, når du så er flyttet ind i et skab. Nu ser vi lige min mumis skab her, og det er sådan, det er hans skab, hvordan det ser ud lige nu. Og ja, han roder jo ikke, så det er jo bare totalt fedt. Det er fedt, vi har et godt sammenhold her på efterskolen. Det er i hvert fald værd at komme herud. Jeg synes, der er god connect. Og så fungerer det bare rigtig godt på skolen. Så jeg vil sige tusind tak, fordi I gad at se med. Det var hyggeligt at vise jer rundt. Vi ses i næste video. Hej hej.